Nu er det december, der sneer udenfor. Vi pynter med hjerter og engle daler ned i skjul. Fortæller det er jul. Bedste far fortæller om den gang i Bethlehem, da Guds søn blev født herned og jorden blev hans hjem. Jesus barnet kom til verden for at give fred. Som en tjener konge fuld af ægte kærlighed. I gav mig jo helt hjertestof. Hvordan er I kommet ind? Uden jeg hørte det. I stiger også ind. I stiger ind. Oh, jeg vil lige ved at finde noget her. Prøv lige at komme med over og kigge herover. Jeg var, det er jo den der juletræs maskine, jeg er ved at opfinde til Sofie. Prøv at komme med her. Det er jo Sofie, hun havde jo en udfordring med farfar, der ikke kunne gå rundt om juletræet. Og jeg har lavet sådan en maskine. Kan du se den, Gumle? Mm. Jeg tænkte faktisk, at Ruben, du har vel ikke et juletræ på cykel i dag? Jo, altid til tjeneste. Og gider du prøve at hente det? Ja. Så prøver jeg at se, om jeg kan lave den her og Gumle, så kan vi nemlig lige binde den her på imens. Og nu skal vi se, om jeg kan få den på sådan der. Og så binder jeg lige en knude her. Og så er jeg godt nok spændt på, om det virker det her. Mm. Godmorgen, bedstefar. Godmorgen. Jeg er godmorgen. Præst. Hvordan går det? Jamen, det går godt. Ja. Fik du fat i, at den sidste salme, den blev lavet om til nummer 80. Tak okay. Og ære være Gud. Den tager nummer til sidst. Nummer 80, ja. Tak og ære være Gud, den er altså også god. Ja, så det skal være den sidste. Ja. Ja. Og hvordan går det forresten med toget der? Jeg har ikke set det endnu nemlig. Det går fint. Altså, men det var desværre i restordre. Så altså, okay. Der går lidt tid, men det kan sagtens nås inden jul. Nå, det er dejligt. Nej, så er jeg bare helt tryg. Ja, ja. Ej, hvor sejt. Yes. Godt. Ja. Men fortsæt du bare arbejde. Tak. Ja. Hej. Ha' det rigtig godt. Hej. Jamen, skal juletræet sidde derovre så? Ja, så tænker jeg, at juletræet skulle sidde her. Nu skal vi bare lige se. Ja. Nu skal jeg se, når den kører den her vej rundt. Så skal jeg have den her vej. Hej, Ruben. Åh, det er jo godt nu. Det er jo fint net, jo. Mm. Og nu dækker vi dig helt til, Gumle. Jamen, det er okay. Her. Kan du se det? Og Ruben, prøv så lige at komme herover. Hvis du kan komme herover. Ja, så tænker jeg, at hvis du nu prøver at dreje i håndtaget, den der vej, ja. Den ja. Åh, det virker jo. Ej, det er super fint. Prøv lige at køre igen, hvis det lige kan godt være, at jeg skulle stille. Prøv at køre igen, den der vej, ja. Jeg tror, at både Sofie og farfar bliver rigtig glade. Den virker. Det kører godt. Super. Altid. Og så skal vi bare lige se, om vi kan få den hen til Sofie. Og ved du hvad, jeg er lige ved at tænke, at den der snor måske kunne bruges til bedstefar, hvis han har tabt den i dag. Det har han vel ikke? Jo, det har han. Men ved du hvad, jeg fandt faktisk en anden henover. Og Gumle, jeg ved ikke, kan du huske den her Gumle? Er det min gamle rebstige? Ej, hvor hyggeligt. Prøv lige at tage den med til bedstefar og se, om han kan bruge den. Mm. Er det okay? Ja. Så vi ses i morgen, og I hilser den bedste far. Det skal vi nok. Ja, hej hej. Hej hej, Christian. Og så skal vi se, om jeg kan måske stramme det elastik en lille bitte smule, så den kan køre lidt stærkere, for det vil være rigtig godt. Jeg har forresten lige snakket med Jakob Præst, og det der tog, det er simpelthen i restordre. I restordre? Ja. Det er simpelthen så ærgerligt. Jeg synes faktisk, det er ret flot, der du har malet. Ej, hvor du sød. Tak skal du have. Ja, det er døren.
Og det er faktisk, Jesus han også blevet fortalt som, at han er døren ind til fællesskab med Gud. Og det er helt vildt at have fællesskab med Gud, og det lukker han også for, op for os nu her i julen. Bedstefar, er det lidt ligesom at gå ind ad døren her i kirken, og så komme op og hygge sammen med dig? Åh, hvor det er sødt sagt. Det er nemlig rigtigt, men det er endnu bedre, for det er fællesskab med Gud lige her på jorden, og også en dag hjemme i himlen hos ham. Så skal vi være sammen med ham altid. Så der er altså alle mulige gode ting bag døren? Det er fuldstændig rigtigt. Og bedstefar, ved du, at vi har også en tråd med i dag? Ja, det kan være, den minder dig om et eller andet. Hallo, hvad er det lige det? Ja, det er faktisk min gamle rebstige. Den knækkede en dag, da jeg var ved at kravle op. Og så faldt jeg ned og slog mig. Så Christian, han pillede den ned igen. Det er fuldstændig rigtigt. Hold da op. Minder den dig om noget? Det er ligesom noget, der kan hjælpe en jo, til at hive en op. Men nu er det sådan, at Jesus, han er faktisk kommet herned på jorden, for ligesom at være den her, kan man ligesom sige, en ribsti eller en vej op til Gud. Mm. Så han, vi kan ikke gøre os selv fortjent, vi kan ikke selv gøre noget for at komme op til Gud. Nej, han gør det, at han kommer til os herned på jorden, og for at hjælpe os op til ham. En rebsti, det er sådan en, man bruger til at kravle op i en hule, op i et træ. Er det sådan med Gud så også? Er det rigtigt? Har I sådan en hule der? Mm. Sej. Ja, altså han kommer for, at vi skal have fællesskab med ham og være sammen med ham. Ja, det er så sådan lidt det modsatte, sådan at Jesus han kommer ned til os. Du kan bare dine ting, Gumle. Du kan. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Han kommer ned til os. Fordi vi kan faktisk ikke egen kraft, eller vi kan ikke selv komme op til Gud, fordi at vi gør så mange ting, der er forkert. Men så ved Gud godt det, og så har han så den plan, at han sender Jesus herned til jorden, for at kunne give os fællesskab med ham, og hjælpe os op til ham. Kan man sige, at Gud, eller Jesus han så også måske er lidt en vej, eller hvad? Det er nemlig rigtigt. Altså vi har det der, at Jesus han er vejen, og han er sandheden og livet. Så kunne du måske også male en vej op på maleriet? Det kunne man faktisk meget fint. Det der med at ikke at kende vejen, kender I til det? Ja, det har jeg prøvet før. Det ved du også godt, bedstefar. Ja, det var det faktisk ikke spor sjovt. Au, au, au. Det var ikke godt. Kan du fortælle, hvad der skete? Jamen, det var den der gang, hvor jeg ikke kunne finde hjem til dig, bedstefar. Men så fandt Ruben mig. Det var bare så dejligt, Ruben. Mm. Hvad gjorde du så, Ruben? Jeg spurgte ham, om han ville med op i min cykel. Så kunne vi se, om vi kunne finde hen til kirken. Ej, hvor I er gode sammen, I to, at I hjælper hinanden. Det var virkelig dejligt, at han hjalp mig. Ja, nemlig. Ja. Ved du hvad, jeg har også oplevet nede i Afrika. Nu er jeg ikke særlig god til at finde vej. Men når man er ude i Afrika, så er det ikke altid lige, man kan se, hvor vejen går, for eksempel. Og jeg skulle ind i en landsby, og jeg vidste bare ikke, hvordan i alverden kommer jeg derind. Så spurgte jeg nogen, der gik på vejen. Så sagde de, ved du hvad, vi vil hjælpe dig. Hvor vi kan køre med, så kan vi lige vise dig vejen hen til den landsby der. Ej, det var ligesom det, Ruben gjorde. I stedet for bare at sige, at du skal gå den vej, så tog han mig med op i cyklen. Fuldstændig rigtigt. Sådan er det. Ja. Og sådan er Jesus. Han er den, der virkelig følger os, fordi han er vejen. Han er en vej, som går op til Gud, og vi skal bare følge ham. Og han vil faktisk også bære os. Så er han både en dør og en vej. Ja. Mm. Altså en dør, vi kan gå ind, og vi har fællesskab med ham, og en vej, som vi kan gå på, Jesus er vejen. Så når vi følges med ham, så ender det rigtig godt hjemme i himlen. Det gør det. Og så var der også lige... Tabte du tråden, bedstefar? Ja, det tror jeg. Men ved du hvad, det gør ikke noget, fordi jeg synes, jeg kan høre noget nede i kirken. Nej, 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 nej. Jeg skal ikke se, hvad der sker. Kom og se dig. Ja, der er bare... Ej, hvor vildt. Og så kan man rigtig mærke, hvordan det strækker. Sådan her.
bedstefar fortæller om den gang i Bethlehem, da Guds søn blev født hernede, og jorden blev hans hjem. Jesus barnet kom til verden for at give fred, som en tjener konge fuld af ægte kærlighed. Nu er det december, der sne udenfor, vi pynter med hjerter og ægte.